I dag skal jeg snakke lidt om bølger, og mere specifikt lyset fra en laser i forhold til bølger. Meget kort for at sige, hvad en bølge er. Er det en udbredelse af en svingning omkring en ligevægt? Og ved bølger kan der være flere forskellige ting, der bidrager til svingningerne. Og ved lys- og radiobølger vil der være svingende elektriske og magnetiske felter. Og lys er en tværbølge. Nogle af egenskaberne ved lys er bølgelængde og frekvens. Så starter vi lige med at tegne en bølge her. Og bølgelængden vil være afstanden fra bølgetop til bølgetop. Og den betegner vi med det græske symbol lambda. Og i en sinuskurve er bølgelængden afstanden mellem to toppe, og hastigheden måles i meter i sekundet og betegnes med V. Perioden T er det antal sekunder, en bølge er om at gennemløbe en bølgelængde. Og et andet begreb er amplitude, hvilket er udsvinget mellem bølgerne. Den afstand, der er her. Og den betegnes som A og måles også i meter. Frekvens er det antal svingninger per sekund for et svingende system eller en bølge, og frekvens betegnes med symbolet F. Ved de her bølgeegenskaber viser sig i andre situationer, blandt andet i situationer, hvor lyset afbøjes, for eksempel i et optisk gitter. Et optisk gitter er et gitter med en masse små passager. Kigger man nærmere på de her passager, vil man kunne se små huller, det er dem, der er her, hvor et lys kan slippe igennem. Når man sætter lys på gitteret, vil man kunne se nogle interessante fænomener på bagsiden af det optiske gitter, f.eks. på en skærm. Og her kan man se, at lyset interfererer med sig selv og skaber afbøjninger i forskellige ordner, som f.eks. kaldes for 0. orden og 1. orden. Afstanden mellem to af disse huller kaldes gitterkonstanten, altså afstanden her, men den kaldes for d. Når man snakker om et optisk gitter, kan man bruge noget, der hedder gitterligningen, for ligesom at bevise sammenhæng mellem de forskellige ting, der indgår i et optisk gitter. Det kan vi prøve at tegne her. For det første hedder gitterligningen sinus til enta n er lige med n gange lambda over d. Enta n er afbøjningsvinklen, vi sætter igennem gitteret. N er afbøjningsordnen, og lambda er bølgelængden, og så er d selvfølgelig gitterkonstanten. Og prøver vi at tegne det her i det optiske gitter, så kan vi tegne det således. Man har et laserlys, der afgiver lys hen på det optiske gitter. Og lyset ryger så igennem de små huller, vi har her. Har vi en skærm, hvor lyset det rammer. Tegner vi lyset, der går igennem, som betegnes som bølger, vil det se sådan her ud. Her har vi 0. orden, 1. ordnerne, 2. ordnerne, og hvis du forestiller dig videre, vil du få 3. og 4. ordnerne osv. Så her har vi gitterkonstanten D. Og afbøjningsvinklen enta n. Afbøjningsvinklen er simpelthen,
vinklen mellem 0. ordenen og 1. ordenen. Stederne, hvor bølgetoppene her møder hinanden, kaldes for konstruktiv interferens. Og det kan for eksempel ske, når man har en gammel bølge, altså en bølge, der er noget længere, og en ny bølge, en bølge, der ikke er nået så langt, som har kurs mod samme punkt. I kan for eksempel kalde punktet heroppe for S. Har de samme hastighed, og længde, vil de skabe konstruktiv interferens på vej ud til det her punkt S. Destruktiv interferens, det sker så, når bølgetop møder bølgedal. Man kan bevise, vinklen, der ligger inde i en af disse bølger, vil være den samme vinkel, som der går ud til 0. ordensplettet. Og man kan hermed bevise gitterligningen ved at kigge på den vinkel, der er inde i den her bølge. Vi kan tegne den på et nyt gitter herovre. En bølge, der går herfra og hertil, og så kan vi have en lille bølge, der er herude. Og en linje, der går herfra og hertil, skaber så en slags trekant, hvor man har en vinkel inde i trekanten. Her har du gitterkonstanten D, og her har du N gange lambda. Det vil sige, at man kan hermed vise, at vinklen, der er inde i den her, vil være det samme, som der er vinklen mellem 0. ordensplænde og 1. ordensplænde. Og det her giver så det samme gitterligning, altså sinus til N til N er lige med N gange lambda over gitterkonstanten D. Og det vil sige, at gitterligningen rent faktisk er en ligning, der forbinder afbøjningsorden N med den tilsvarende afbøjningsvinkel N til N. Bølgelængden af laseren, vi sender ind mod gitteret. Lambda, som har gitterkonstanten D. Ja, tror du, du kan uddybe, hvad konstruktiv og destruktiv interferens er? Ja, vi kan faktisk prøve at tegne det herovre. Konstruktiv interferens, det er, når bølgetop møder bølgetop. Det vil se sådan her ud. Her møder bølgetop bølgetop. Og de vil så sammen give en bølge med en endnu større udsving. For eksempel ser sådan her ud. Nej. Og de vil have samme, bølgelængde og frekvens, de her to bølger, men amplituden vil være dobbelt så stor, fordi der nu er to. Tegner vi destruktiv interferens, vil det se lidt anderledes ud. Det vi gør herovre, har vi en bølge og en bølge. Her møder bølgetop, bølgedal, og det vil sammen gøre, at bølgen den simpelthen bare forsvinder. Okay. Yes.